Martin, hvad er det fede ved at bo i Korning? Det er fedt at bo i Korning, fordi vi har sammenhold, vi har en god skole, og vi har en god natur omkring Korning. Det er de tre vigtigste punkter. Man skal flytte til Stenderup, fordi det er en god lille by, og vi har en skole, så man kan nemt komme i skole. Vi har stadigvæk et daglighus. Vi har et aktivt foreningsliv, og vi ligger i et skønt område. Så har vi tæt til motorvej. Vi ligger meget centralt. Vi har 7 km til motorvej og 7 km til Horsens. Hvad synes du er det fede ved at bo på Jernø? Jamen, det er da helt klart det sociale fællesskab, vi har derovre. Tryghed ved at være et kendt sted, være et kendt person, og kende alle de andre også. Det er rigtig rart.